Jamen, der var han jo. Hvad satan? Godmorgen. Godmorgen. Godmorgen i New York City. Ja tak, ja tak. Det er friske. Jo, det vil jeg sige. Begge af de Hvorfor? ringer her for 19 minutter siden, så det var bare op og i gang. I gang, og man kan jo starte med at spørge, altså, hvordan har vi sovet ovenpå? Vi kan jo lige så godt få noget af verden. Vi kan jo lige så godt få noget af verden. Hvordan har vi sovet ovenpå det lille skrækscenarie, der udspillede sig i går? Jo, tak fordi du spørger. Altså, Garmin siger jo faktisk 88, og det vil jeg jo faktisk vurdere som værende ret højt. Ja, det har faktisk det er jo ikke meget taget flot. så, ja, det har faktisk ikke taget så hårdt på mig. Altså, jeg tror, det er en del af Amorims masterplan at være dedikeret og fokuseret, og det er Premier League. Fokuseret på Premier League. Ja, altså ikke alle de andre. Og det europæiske. Nej. Nej, altså, ja, jeg tror sgu, at det er en del af masterplanen. Fuld fokus der. Top 6 placering i år, og så vinde hele lortet næste år. Det er sgu dejligt simpelt. Det er også en svær udbane, ikke? Altså det lyner og torden, og det står nede i stænger. Det er sgu ikke sådan noget, det gør så ofte på Old Trafford. Det er svært. Ja, det er sgu et svært sted at spille. Det har det altid været. Altså, Men hey, FC er i Champions League, og det kan vi jo godt glæde os over. Præcis. Altså, you give some, you get some, you lose some, you win some. Er det ikke typisk? Præcis, min boss. Jo. Sig med det. Vi er videre. Og nu er vi jo der, hvor vi skal være. Du er kommet hjem fra Italien. Vi er væk fra bryllupper og ballade, og nu kører frekvensen egentlig. Sky Lounge, Fantasy Premier League. Velkommen til, ikke? Ja tak. Og hvad der er lidt spændende i dag, er jo, at vi får en lille gæst med på linjen, og vi kan ikke sige noget om der. Lige pludselig så bimler det bamler det i lobbyen, og så må vi se, om han får lov til at komme ind. Præcis. Det er super spændende. Altså, jeg glæder mig meget til at få den person ind, og ligesom få lidt perspektiver, fordi at, nu skal vi jo ikke afsløre for meget, men altså, jeg vil sige, at jeg er ret overrasket over, hvordan den person indtil videre ligesom har spillet. Er positivt, ikke? Ja. Jo, det kan man da sige. Altså, eller heldigt. Heldigt sprøjten, eller er der noget manager gemt i personen? Lad os høre nærmere omkring det lidt senere, når han banker på. Men noget kunne tyde på, at han faktisk har læst reglerne siden sidst. Ja, det kunne det da måske egentlig godt, men igen... Der var noget, noget på bænken og sådan noget, ikke? Men altså... Ja, jeg har sgu stadigvæk ikke særlig meget tiltro til ham. Altså, nej, som person eller manager. Men, nej, primært som person, men altså. Ja, men det må vi jo se, om der er svar på spørgsmål og tiltale, når vi... Han skal have lov til selv at svare på det, ikke? Jo, præcis. Og hvad med dig? Du sidder endnu en gang i din flotte Everton-trøje, og du har sat en op i baggrunden også den her gang, ja. Okay, så spørgsmålet er, hvor meget der kommer til at hænge næste gang, ikke? Men det bliver blåt og hvidt det hele. Fordi det går jo sådan set meget godt for Jack Grealish og K. Jeg skulle lige til at spørge. Har du fået en med nummer 18, eller ligger den klar i... Den ligger i trykken. Jeg har bestilt den. Indkøbsskolen? Ja. Okay. Den ligger i trykken. Og hvordan må jeg så tillade mig at spørge, om der også er noget i forhold til dine overvejelser? Er det en spiller, du kigger ind i, eller hvordan ser det ud? Jamen tak fordi du spørger. Jack Grealish ved du jo, at det var jo en transfer, som gik igennem, da du og jeg var i Napolis omgivelser, ikke? Ja. Og jeg var jo fyr og flammer og tænkte, han skal ind, og han skal være kaptajn, og hvis ikke han skal være kaptajn, så skal han i hvert fald være vise, og bang. Glad for, at jeg ikke tog ham i første runde, fordi der skulle han lige ind og vise sit værd. Kommer ind for 20 minutter, ikke prangende. Svært ud mod Leeds, taber 0-1. Kommer så igen, har vist Moyes. Okay, prøv at høre. Jeg fucking skal ud på den venstre kant, og så skal jeg brænde hele lortet af. Laver 2 assist hjemme mod Brighton. Siger lige velkommen til på Hill Dickinson Stadium. Altså, det kunne godt være et differential pick fra min side på Let's on the Hill. Altså, og det er det, jeg tror, der skal differentiere lidt ligaen. Fordi der er jo faktisk kun 26 point mellem førstepladsen og nummer chok. Og hvis man lige får en ind, som alle andre ikke har, eventuelt med et anførbind, eller i hvert fald bare, som lige kunne lave en assist, eller en kasse. Det er der, jeg tror, jeg faktisk kommer til at være, fordi
ikke tilfreds. Jeg er simpelthen ikke tilfreds med det, der foregår ved Last on the Hill lige i øjeblikket. Okay. Nej, altså det er ikke helt efter gameplanen, eller hvad? Du er jo forsvarende. Nej, Altså det... jamen det kan man sige. Altså, jeg har simpelthen lyst til at rydde op i det hele. Og lige nu har Okay. jeg 2 frie transfers, og det er tidligere at snakke om, hvad fanden jeg gør i Game Week 3 her. Men når du nu lige spørger, så kunne jeg godt overveje, om sådan en som den gode Ollie Watkins, om han simpelthen allerede skal på porten. Okay. 4 Det er point i 2 tidligt. kampe. Det er ikke Ja. meget. Nej. Men Jeg Crystal sidder Palace lige hjemme, kigger med her. det kunne også Ja. godt være Det der, kunne være hvor der, han hvor han brænder simpelthen igennem. siger, ja, nu skal jeg på hjemmebane, fyre den af, Ja. og sparke hul i det der forsvar ved Glasner. Men hvis jeg kigger på dit hold, altså hvor er det ellers, du tænker, at det skal komme fra? Altså jeg vil se, du har jo mange af de der standard picks, som vi kigger og ser over hele linjen, men hvor er det, Ja. du tænker, at du skal adskille dig eller hoppe op i der, hvor det virkelig er sjovt? Jamen, jeg synes jo ikke, at der er nogen af os, der har fået udbytte af den gode Cole Palmer. Bevares. Nu er der også en gul trekant ved ham, fordi at han jo han har pådraget sig en skade, og han er 75%. Hvis man går ind og kigger på predicted lineup, så ligner det dog, at han skulle starte ind mod Okay. Fulham på hjemmebane. Ja, jeg så men ellers, det han er... rendte rundt til en eller anden festival her i weekenden. Klædt ud, det ved jeg ikke, om Jamen, du han er så. spritstiv. Han er spritstiv. Ja, selvfølgelig. Så og Men, det er jo fedt at være, og det kan være, han spiller godt med en lille promille. Det tror jeg faktisk. Det har vi jo selv oplevet før, at når du lige vågner der dagen efter, lige har lidt promille stadigvæk i blodet, og så går på banen, så bliver de der toppen af nervøsitet, den bliver lige fjernet, og så det spiller fuldstændig uden pres. Jamen, det kan gøre, hvad. Altså, det kunne være, at Boemor, han skulle have været i byen i forgårs, for ligesom lige at have styr på nerverne, da han går ind til den i går, ikke? Men det har vi snakket om. Og så synes jeg jo, at 10,5 millioner er meget at have siddende på en eventuel bænk, hvis Parma ikke kommer ind. Korrekt. Og så er der Wirtz på midtbanen også. Jeg er ikke tilfreds med min midtbane. Nej, det forstår jeg godt. Ja. Det er også lidt forholdsvis skidt indtil videre, men jeg kan jo kun ekko dig. Altså, jeg er også... jeg vil jo sige, at United har Burnley her i weekenden, og jeg tror virkelig, de kan rejse sig. Altså, jeg tror, der er blevet råbt lidt, ikke for at tale for meget om i går, men der blev råbt lidt i det omklædningsrum. Så jeg tror, der kommer en fuldstændig, en kæmpe reaktion. Og ja, nu slynger jeg det bare ud 5-0. Tror jeg godt, de kan smække Burnley. Okay. Ja. 5-0. I hørte det her først. 5-0, yes. Det er der sagt. Okay. Ja. Og den er gratis, som vi siger. Men så er der ikke mere herfra, ja. Det kunne godt være, apropos det, du lige siger nu, at vi skulle have sådan en mellem du og jeg og vores gæst, hvor vi simpelthen sådan lige kaster et eller andet op i luften, sådan et eller andet fuldstændig vanvittigt. Predict om, hvad der sker. Ja, hvad sker der i Game Week 3? Et hot take, det synes jeg. Ja, det synes jeg, det kunne være fedt. Jeg vil lad os da høre ham, når han joiner. Vi kan lige så overveje det. Jeg synes 5-0, det er ikke et hot take. Det bør I faktisk kunne slå Burnley. Okay, jeg vil stadigvæk sige, at det er forholdsvis ambitiøst, men det kan United godt. Jeg er glad for, at du tror på det. Okay, og så synes jeg jo, at du sidst, du havde den gode Lange Langesen igennem, stillet et fint spørgsmål, sådan om der var noget, der overraskede ham, altså sådan ved den første game week. Jeg vil måske stille dig det samme. Er der noget, du sådan ser, som du ikke havde set komme, der indtil videre har udspillet sig her inden for de første to spillerunder? Altså, jeg synes jo, det er interessant at se, at den meget, meget omtalte transfer med Arsenal har gang i mange gode ting, kan vi jo kun sige, i forhold til transfervinduet. Eze er ikke registreret til den kommende spillerunde. Madueke starter forventeligt ude i næste spillerunde, men ham jeg vil snakke om, det er faktisk den gode svenske portugiser, Victor Gyökeres. Han laver simpelthen 2 mål. Og det er jo lidt irriterende. Men det gør han jo. 5-0 hjemme mod Leeds, banker simpelthen lige Emirates i gang, ikke? Ja. Det synes jeg var en overraskelse. Ja, der har været meget snak omkring hele den der saga, og hvordan det skulle udspille sig. Men jeg er nu stadigvæk meget fortrøstningsfuld. Altså, jeg lavede også lige et bet. Faktisk, jeg var til bryllup her på $100 på, hvem der laver flest mål af Sesko og Gyökeres. Der siger jeg jo selvfølgelig Sesko. Havde nok håbet på, at han fik lavet lidt flere i går. Skår på straffe, iskold, der kan man godt se noget af det der slovenske blod, der ligesom bare banker derud af. Men spændende at se. Der er en klog mand, der engang har sagt, at it's not a sprint, it's a marathon. Ikke?
Så, det er jo vildt, at jamen, det kan sige noget så så klogt. klogt. Ja, Men lad os nu se, min gode mand. Skulle vi lige, inden vi får... Nej, jeg vil gerne lige høre din også. Har du måske noget, der har overrasket dig i Game Week 2? Noget, der er værd at fremhæve. Det kan også være noget pisse dårligt. Ja, godt spørgsmål. Altså, og nu kan jeg se, der er en gæst, der venter her. Altså, Ja, han må lige vente lige et par han må sekunder lige endnu. vente lidt. Altså, jeg vil sige det faktisk, som god manager, så ved man jo lidt, hvordan tingene udspiller sig og sådan noget. Så det er ikke, fordi jeg ser de store overraskelser. Noget, der glæder mig, var, at João Pedro, han får hul på bylden der. Altså, det var vigtigt lige for at ligge over average på pointsnittet derinde, at han lige løfter noget der. Men ellers så synes jeg faktisk, det er rimelig meget givet. Så jeg glæder mig til, at der kommer lidt mere gang i den, og der kommer lidt mere utålmodighed ved de forskellige folk, så der kommer nogle differential picks, hvor vi virkelig ser tabellen ligesom spreder sig lidt mere ud. Så ja, jeg er rimelig godt med, og jeg synes jo, at det kunne være spændende. Nu kunne jeg se, der er en, der banker på her. Tillad os til at komme ind. Jo, det kan jeg da egentlig godt. Den kommer her. Godt nok spændende, hvem fanden der kommer. Hov! Så for satan. Nej. Hvem fanden har inviteret ham? Hej, drenge! Hvem fanden har inviteret ham? Kan du komme ud herfra? Hej Simon. Og velkommen til Sky Lounge Fantasy, Premier League Fantasy, Sky Lounge podcast her, altså. Kæmpe stort. Generelt bare velkommen til Sky Lounge 25-26, altså debutant. Jamen, tusind tak. Tusind tak, jeg er glad for at være her. Også dejligt at se dig, Gustav. Det kunne faktisk ikke være meget bedre. Det er godt nok en hård start på morgenen, det her, vil jeg sige. Altså, det er lige stået op, og så skal jeg se det. Klokken er 06.16 i New York City, så ved du hvad, Fischer, jeg synes lige så godt, kan du ikke lige køre en rant, bare lige på 30 sekunder? Sådan lidt Arsenal United. Bare lige, hvis du har et eller andet på, du gerne vil have sagt, så kom ud med det. Kom ud for at tage Carabao Cup. Det er jo, det skal vi ikke bruge tiden på. Jeg tror, Gustav, han ved godt selv, hvor de ligger. Jeg ved også godt, hvor han troede, de lå, efter de mødte Arsenal i første Premier League åbner. Der troede vi alle, tror jeg, at det var en ny sæson, ny United. Det var også åbenbart en ny sæson, en ny kamp for United, og så gamle United igen. Hold da op. Good days will come. Var det ikke det, han sagde, Amorim? Good days will come. Fuck this shit season. Ja. Jamen, jeg hører, hvad I siger, og det er berettiget. Men Simon, som jeg også skrev til dig, altså, hvis United bare spiller halvt så godt, som de gjorde med Arsenal i den første kamp der, så kommer de altså minimum til at ligge i top 6. Og det gør de. Igen, ja, det er en proces, og trust the process, som jeg siger, trust Amorim, flotteste manager i Premier League, den har vi også haft tidligere. Så altså, giv det tid, og så tager vi den derfra. Jeg synes godt, man kan argumentere for, at Amorim nok er den manager i Premier League med mindst aura. Da han sidder i går med det der magnetbræt, helt nervøs, og simpelthen ikke aner, hvad han skal. Det var så dårligt. Det var så dårligt. Jeg var ude. Dumt ud. Jeg var ude at spille Old Boys i Lima i går aftes. Plus 30. Og ikke engang Christian Petersen stod ude med taktikbordet og sådan der. Han råbte og skreg og deltog i kampen og ind på banen kraftede med. Og kom nu fremad. Altså det er aura, ikke? Ja, der er helt galt på den. Nu lige gang selv lidt. Altså, Amorim han skriger aura. Og igen tilbage. Altså Simon, jeg synes også, har du været nede ved frisøren og bedt om hans haircut, eller er det bare, eller hvordan er det hænger sammen? Ja, der skal snart ske noget, det er rigtigt. Ja. Nå, men det er ikke det. Det skal handle om United og sådan noget. Jeg synes, vi skal back to the point. Og Simon, ja, egentlig ikke med en stor begejstring, at du er med her, men på et eller andet tidspunkt skulle du med, og jeg tror, at der er en grund til, at vi ringer dig ind her, og det er vel fordi, at du ligger der i toppen. Så jeg ved ikke, om du... Ja, meget flot. Tillykke. Lad os se, hvor længe det varer. Ja. Kan du måske sætte på dine første 2 spillerunder, og måske overvejelserne op til? Altså, havde du regnet med at lægge nummer 1 her, så tidligt i processen, eller overhovedet? Og er der en gameplan fremadrettet? Ja, sæt lidt over på dine tanker omkring det hele. For at svare, om jeg havde regnet med at lægge nummer 1? Nej, det havde jeg ikke. Men jeg vil sige, at
det her med at ligge et hold og gøre det sådan lidt første gang, jeg synes godt nok, det var sgu tough. Det var svært at finde de rigtige spillere, og så kommer det lidt ind fra siden af. Smider en højre bak fra Chelsea, som jeg ikke engang kan udtale, men som åbenbart viser sig at være en god signing. Der er også lidt startproblemer med João Pedro, som smider på bænken, og åbenbart smider ind som den tredje indskifter. Du har simpelthen læst reglerne siden sidst? Ja, jeg har fået læst reglerne. Jeg har fået læst reglerne og lavet lidt om. Så jeg vil sige, efter jeg så ligger nummer 1 efter 2 runder, så kan jeg også mærke begejstring for det her spil, og har tænkt mig at sætte mig lidt mere ind i det nu. Og har da også været at lave nogle gode udskiftninger, føler jeg, her til næste runde. Okay, du har simpelthen sat holdet allerede til Game Week 3? Ja, det har jeg. Altså, det er noget, man kigger lige nu her på... Jamen, jeg må jo lige komme ind her hurtigt, for jeg kan jo se, at du har en Alex Moreno, der lige er skiftet til Girona, og det ved jeg faktisk ikke, hvornår han gjorde. Er det en, du sådan påtænker at holde på bænken hen over sæsonen, eller er det måske der er sket noget? Ja, det er fint at ham sidde derude på bænken. Nej, ham har jeg ikke tænkt mig på hold, men faktisk en lille genistreg. Jeg har jo João Pedro på bænken som tredje indskifter i sidste runde. Ja. Men fordi at Sanchez, nej det hedder han ikke, Citys kant, som jeg har, jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Savinho. Han er skadet, og ham her, der er blevet solgt til Girona, fordi de begge to er unavailable, så ender det faktisk med, at jeg får point for João Pedro i sidste runde. Faktisk. Fuck, det er genialt. Det er måske det, der at alle os andre managere skal altså, Le professor. Det kunne være, at man bare skulle gøre det på den måde, ja. Det var der er altså en, der... Ja, det var sin næste streg. Det var sgu sin næste streg. Okay. Der skal klart skiftes lidt ud, men vi venter lidt. Okay. Jeg kan godt lide, at holdet er sat. Altså, der er jo deadline lørdag klokken middag, klokken 1200. Og der er mange overvejelser inden da, synes jeg, som Gustav og jeg også lige har talt en lille smule om, inden du kom ind i billedet her. Hvad skal man med sådan en som Florian Wirtz? Hvad skal man med Cole Palmer? Hvad sker der med Ollie Watkins, hvis man måtte have ham? Til Gyökeres, som jo møder Liverpool i weekenden. Jeg har faktisk skiftet det så sent som i dag til... Okay. Jeg er smidt til Haaland, som må siges at have nemmeste modstander ude mod Brighton. Som ikke imponerer, synes jeg. Nu kan jeg bare lige sige, disclaimer. Det her afsnit kommer ud til drengene inden deadline. Men fint at sige, at du man må godt kigge efter. Jeg kan også fortælle, hvad ellers har gjort. Du kan bare skifte, Gustav, efter hvad jeg siger her. Det må du godt. Jeg gør, hvad end du har gjort, så gør det modsatte. Det kunne faktisk godt være, at du skulle kigge lidt efter, Gustav. Fordi du ligger jo rundt. Nej, det er det sidste, jeg gør. Det er det sidste, jeg gør. Men ja, fedt med den der disclaimer, Holm. Godt, du lige får sagt det, at det kommer ud. Så er der jo nogle af de folk, der måske ikke rigtig har styr på at sætte et hold, der kan få lidt inspiration fra Simon Fischer. Jeg vil dog fraråde det, men ja. Hvor får du egentlig din inspiration fra, apropos Simon Fischer? Når du skulle sætte dit hold der til Game Week 1, altså er du inde og læse nogle analyser, hvor gør du det hen? Eller er det bare at trække et eller andet ud af røven, og så sige, fuck, hvor er Gyökeres bare lækker, at du kan finde ud af at lave hans latterlige jubelscene? Nej, det er ikke ud af røven. Jeg ved, der er nok gået lidt rygter omkring i Aarhus om, at jeg har startet mit eget hold op i Fælledparken på Østerbro. Har jo allerede der givet mig en del erfaring i forhold til det der med at tage chancer. Og også det billede med hjertet nogle gange, når jeg giver anfaldbind til en Gyökeres, som er ny mand i en forholdsvis ny liga for ham. I hvert fald som den spiller, han er nu. Og simpelthen tro på ham. Ja. Og det vil jeg så betale sig, kan man sige. Men det kan jo betale sig en gang imellem at spille med hjertet. Det gode Claus Andersen forsøgte det sidste år. Det gik ikke så godt. Det snakker vi også lidt om i seneste afsnit, hvor Mathias Lauritsen han var inde. Der var det meget sådan danskerdom, ikke? Det var Joachim Andersen, Gustav. God mand, ham har du på dit hold. Men det var også Christian Eriksen, og det var alle de andre hoveder. Men der er jo noget pondus i den gode Victor G op på toppen. Og det betaler sig jo kraftedeme. Må man sige. Kan man se, ja. Du må se, hvad han kan mod med, ja,
Det kan være, jeg skulle prøve, det overvejer jeg at spille lidt med hjertet her, måske til næste runde med den gode Jack Grealish, om han kunne lave en assist eller 2, eller en basse. Flot differential pick, vil jeg sige. Også fed, flot nyt hår, altså stadigvæk bare... Han er så lækker og har Smuk stadigvæk mand, flotte lægmuskler, ikke også? Det har han. De ligner jo nogen, jeg har set før. Men, der er alligevel en overmand der. Ja. En af de få på den del af kroppen. Ja, på den del. Okay, med time flies when you have fun. Jeg kunne også godt tænke mig at høre, Fischer, sådan, nu ser du 10 flotte managers, der ligger i den her pulje. Hvis du kigger lidt fremad, altså hvem er det sådan, du går og ryster lidt i bukserne omkring, og hvem er det, du tænker, der kommer til at floppe? Altså, nu skal vi ikke lægge nogen totalt ud, men altså, hvad er sådan dine overordnede overvejelser? Nu er du også fulgt lidt med på sidelinjen de sidste par år og hørt og snakket lidt left and right. Men hvordan tror du, det udspiller sig, når det virkelig vi kommer ind i sæsonen? Jamen, som jeg kan høre på Laura i sidste afsnit, hvor jeg kan høre, at du har sagt, at it's a marathon, it's not a sprint. Så jeg tror, det handler meget om at være simpelthen holde interessen og blive ved med at gå ind og undersøge skift de rigtige spillere. Jeg tror, det er den del, der afgør, hvem der går hen og vinder det her. Og der ved jeg jo fra tidligere sæsoner og fra way back, at der er du jo en god mand, Gustav. Du går ind i det her med hele hjertet og hele Excel-filen. Og jeg ved ikke hvad. Tak fordi du siger det, ja. Sikkert også noget ChatGPT, kunne jeg forestille mig. Nej, det er slet så du kan godt forestille mig, at du lå op i toppen her, når vi rammer en sæsonafslutning. Hvem der ligger i bunden, det kan jeg simpelthen ikke. Jeg har vendt at kigge lidt på holdene. Jeg synes, folk har taget nogle sjove valghister her. Nogle modige valg, men det er jo umuligt at sige. Nu mister man nærmest en Bukayo Saka her fra start af nærmest, og skal til at løse sådan en. Det er svært at sige her i starten, med hvem der mister point på grund af det ene eller det andet. Det havde også været lidt nemmere at sige, nævne en bund, hvis nu at den gode Dabeka, altså Dalle Dalson, han var med i år. Men det har han jo simpelthen valgt at træde ud. Edis Kilic og Dalle været med, så har det nok været... så har det været lidt nemmere. Men der er, altså, som sagt, der er kun 26 point fra top til bund, fra Diashavins til Blue Kangaroo. 2 gange Simon, henholdsvis Holm og Fischer. Og det er også kun 2 game weeks, så lad os nu se, hvad der sker. Der er også et transfervindue, der ikke engang er på plads endnu, og hvor ender Isak og alle de her ting. Er du det? Strand Larsen skal han til Newcastle, som Lange han snakkede lidt om sidst, og så videre. Ikke? Så det er svært at spore om lige i øjeblikket. Men vi er glade for, at du er med, og du giver lidt kant til ligaen her, og lægger der simpelthen fyr og flamme i front fra start af. Og så må man sige, Barcelona Rising, one game week wonder. Han bliver altså overhældt indenom, ikke? Og Rocco Delight, han er på vej op, og ja, der sker lidt. Vi har simpelthen fået et fanbrev, som jeg gerne lige vil læse højt for jer. Der er simpelthen landet noget i podcasten, apropos er det Karin? Ligaen her. Det er ikke Karin, men det er fra en frustreret mand eller dame. Vi kan sgu godt kalde hende Karin, det gør vi bare. Den kommer her. Sky Lounge-redaktionen. Kære Sky Lounge-redaktionen, skriver hun. Vi er en gruppe bekymrede fans, der dagligt samles foran stadion, eller i hvert fald foran sofaen, og spørger os selv, hvad foregår der hos Simon Holm og Mathias Lauritsen? Mens de andre managers spiller fantasy, virker det som om, at de to spiller minestryger. 105 point på 2 runder. Det er altså tal, der hører til Championship, ikke Premier League. Eller League 4, eller hvad fanden det hedder, der hvor Grimsby spiller, ikke? Så vi beder jer. Kan nogen give det med wildcard, et lykkehjul, eller bare en boksen til at hjælpe dem med kaptajnvalget? Ellers må vi arrangere en velgørenhedsindsamling, støtte en bundprop, give et hit på transfermarkedet. Med venlig hilsen, en frustreret, men underholdt Sky Lounge supporter, Karin. Simon, har du godt råd til bunden af tabellen? Son of Lange og Blue Kangaroo ligger og råder rundt med 105 point. Jamen, jeg kan jo se på Langes hold nu. Jeg ved ikke, om det er gældende det her, men han har umiddelbart Palmer på bænken med anførbindet. Det vil jeg klart lave om på. Men det... Det er godt set, Simon, faktisk. Det er selvfølgelig en god start. Du har luret den bænk der, hvordan den hænger sammen nu. Det synes jeg er respekt for det. Må jeg lige spørge, har du forstået, hvordan vicekaptajnen fungerer så? Ja, hvis kaptajn han ikke spiller, så vice-kaptajn ind. Så langt, så godt. Og det er jo så salaten, der ligger der lige nu, ikke? Men, ja, det er rigtigt. Ja.
Men det er jo selvfølgelig et fint råd. Hvis vi kigger på Simon Holm og hans hold, så har han jo egentlig en pæn defensiv, men offensiv sker der absolut ingenting. Watkins, Bowen, Haaland. Ja. Rammer en Men det er West Ham, Everton, altså, flot. satan. Både Aston Villa og West Ham har jo haft en sløj start. Altså, der tror jeg da i hvert fald, de fleste har regnet med, at Aston Villa vil komme bravende ud med samme høje niveau, som de sluttede sidste år. Men de har godt nok været en skygge af sig selv. Det skal være spændende at se. Hvem Jeg har kan jo skyde ind. Ja, kom bare også. Altså, jeg kan jo, hvis jeg lige må byde ind også der på læserbrevet og komme med et par råd. Altså, Ja, tak. United møder Burnley, og jeg tror, at Sesko, han er altså ved at være varm. Startede inden her i går, har ligesom været med på nogle sessioner nu her, og jeg tror, det er kun spørgsmål tid, før det går helt amok. Så jeg vil jo gå ind i den offensive fase og kigge United front 3. Mbeumo kunne have efterfølgende også. Brænder godt nok en straffe hver især i går. Ja, de sparker 2 gange, ikke? De sparker 2 gange. Det er sgu svært at score 2 straffespark i en kamp. Altså, det er det. Det er bare score 1. Ja, det er det. Men det var jo bare lidt input herfra, at jeg tror, det er nu, det vender. Så take it or leave it. Inden vi lige giver en outro, så skal jeg spørge jer ind til rundens absolut headliner. Det må det være. Og jeg snakker desværre ikke om Wolves hjemme mod Everton, men derimod Liverpool mod Arsenal, Simon Fischer. Et par ord på den kamp. Hvad er dit take? Det er 17:30 på søndag. Jamen, det er sgu svært at holde begejstringen nede, vil jeg sige, efter Arsenals transfervindue, og de lige får lukket Esse her inden sidste kamp. Det går godt. Kæmpe forventninger til den kamp, også på trods af, at Bukayo han er ude, og Ødegaard muligvis også er ude. Det er spændende at se, hvordan de får løst det. Og så synes jeg bare ikke efter sidste Liverpool-kamp, de får godt nok 3 point med, men altså at lukke 2 basser ind, hvor de har en hel halvleg i overtal. Jeg synes bare, det vidner om, at sådan, de har, altså, hvis deres 2 store kølefryseskab nede bagved, de ikke lige rammer dagen, så er det altså ikke 10 ud af 10, de har dernede. Van Dijk, jo, han er sindssyg, hvis han rammer dagen, men han kan sgu også godt lave noget rod, når han ikke lige rammer den. Og Konate, jeg ved sgu ikke helt, hvad han kan. Så jeg glæder mig til at se, om de nye gutter på Arsenals hold, de kan holde til Anfield-trykket. Men jeg har på de nye gutter. Madueke, kunne han blive smidt over på en højre kant, og så løbe lidt fra Kerkes? Jeg synes, Kerkes han ser tung ud, træffer nogle dumme beslutninger nede bagved. Ikke særlig god defensiv. Offensiv har han godt gang i den, men Madueke over for Kerkes, en spændende duel. Og nu hvor Saka han ikke er med, så kunne det jo godt være, at han blev smidt derover, eller hvad? Det kunne han snilt. Han røg også derover i slutningen af sidste kamp, mener jeg. Jo, jeg synes Madueke, han ser rigtig, rigtig fed ud. Godt, han lige fik en starter derhjemme og fik lidt selvtillid. Han er jo kæmpe på dagens spiller. Hvem fanden skulle de så smide over på venstre kanten? Så skulle... Smid California over. Ja. Ej, høje forventninger til den kamp. Altså, jeg vil være glad for et point på Anfield. Men nu ser vi, det kommer fandme an på, om en Salah han lige rammer dagen. Ja, sådan er det. Med den salat. Prøv her, boys. Gus, har du noget at tilføje? Fordi ellers så vil jeg simpelthen smide en outro afsted. I skal også videre i jeres travle arbejdsliv. Jeg har trods alt et par dages fri nu, så jeg skal sidde og redigere lidt vores podcast her og smide det op, og så skal det holde der snart selv. Altså, jeg håber, du kan lave nogle af de lige så fede effekter, som du lavede sidst. Det var meget... højt niveau. Det er altså højt niveau, så hvis bare vi kan nå halvdelen af det, så tror jeg, der er mange, der sidder og klapper. Og så vil jeg bare til dig, Simon, sige tillykke med, at du ligger, hvor du gør. Nyd det, så længe det varer. Altså, tak for det, det vil jeg gøre. Det kan godt blive en kort tak, fordi jeg må lege med. Selvfølgelig. Det er en fornøjelse. De har Charvins i front. Sky Lounge er tæt, og i bunden, der lugter det lidt af et spøgelse. Men altså prøv at der er kun 3 point op til henholdsvis 8. og 7. pladsen. Så lad os nu se. 26 point skiller os alle sammen. Så boys, alt muligt held og lykke. Fornøjelse. I lige måde. Godt at se jer, dreng. I lige måde. Boys. Vi ses på den anden side. Snakkes. Ses. Hey.